er så meget mere sindssyg, end man tror. Det med mynte, spinat, agurk, lime og æble. Det er sundt, flot og lækkert. Og så har det en sikker blød konsistens i munden. Det var det, som din veninde bestilte. Ikke? Damien! Stop nu, Damien. Giv du slip for helvede! Damien! Kan du huske den tjeneste, du lovede mig? Kan vi ikke godt tage hjem nu? Tristan, giv slip på mig, jeg mener det. Damien, du bliver ikke fri. Du er ikke virkelig. Det er burger, hva'? Hvad så du? Du er det.